Hvor er den? Kikkert. Noget fisk. Nej, vi elsker fisk. Og så det her. En pickaxe. Nogle fakler. Så mere fisk. Så vil jeg sætte det sammen. Så vi putte det ned. Så. Au. Hi, Tom. Hey, welcome to the world of animals. Go outside the front door to speak with my friend Jenny. She will tell you all about the new animals and where to find them. Okay, du har en ven, der hedder Jenny eller Jenny, hvordan jeg kan sige det. Okay. Der står selv deroppe. Der står på en skilt. Hey friend, my name is Jenny. You can find all types of new animals in every biome. Listen out for eagles in the sky, swim with whales, and over 50 new fish. Or take a trip to the savannah and make friends with elephants and rhinos. Watch out for the geese though, they can be a bit feisty. Hey friend, my name is Jenny. You can find all types of new animals in every biome. Listen out for eagles in the sky, swim with whales, and over 50 new fish. Or take a trip to the savannah and make friends with elephants and rhinos. Watch out for the geese though, they can be a bit feisty. Okay. Fuld klapper løs. Så her hvis man vil svare lidt kreativt, for eksempel hvis jeg trykker her, så er kreativt. Se i det nye. Danse, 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 Jeg skal ud og svømme. Det er lige til stedet ud. Fisk, ved du hvor der er der er guld og diamanter? Er der det inde i drivhuset? Er der guld og diamanter inde i drivhuset og meloner? Er der det inde i drivhuset? Sagde fisken rigtigt? Det finder vi ud af nu. Har fisken sagt rigtigt? Der er også en kiste. Har fisken ret? Det var vildt. Nu skal der bare bruge det her. Hvem er det? Hvad skal det være? Au, au. Hvorfor stikker de så meget?
Det er mad. Au. Men jeg hellere lyst til at spise, men jeg bliver stukket af. Jeg er sulten. Ups. Sådan. Det var det, den stod, ikke? Au. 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 Jeg skal bare... Jeg tror, der er det. Det er at fylde alt for meget, kan jeg ikke bare lige gøre sådan. Det er meget smartere. Bum. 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 Se. Det ligner. Er det en chestplate? Ja. Det har jeg. Okay. Det er jernbukke. Jeg tror, det er dagenbukke, så man kan ikke kende forskel, vel? Det siger. Jeg kan enchante mine ting. Jeg havde nogle jeg har ikke ladders. Og heller ingen levels. Igen, vi har ikke nogen levels. Er det ikke et sted, hvor jeg kan sove? Og det var her, hvor jeg vågnede op. Ja, ved du hvad? Jeg skal bare se. En computer. Lige noget for. Jeg spiller Fortnite på en computer. Na, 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 na. Ja. Godnat. Nu kan jeg bare game. Ja, nu er jeg gamet. Okay, hvor var det var? Var det herinde? Ja, så er der den sprøjtende. Vel. Jeg ved ikke, om det gør noget godt for dig. Jeg forventer, at det gør noget dårligt for mig. Okay. Det her kan jeg bare til. Det er den der bare. Og ved du hvad? Bare. Du kan bare lægge. Jeg står nede i en kiste. Så er jeg bare det her, jeg sidder. Og det her jern, ikke? Jo, jeg troede. Men jeg kan ikke engang kende forskel på jern og diamond. Og så er en projekt med. Hvad er der herinde? Hvad er det billede, jeg har, Tom? Bibliotek. Hvad er det? Det er et form for spil. Det er et spilbord. Okay, det her. Det tror jeg. Ja, det kan man ikke ud. Det kan jeg mærke. Jeg har ikke lyst til at ud. Det skal jeg nogle gange, hvis der nu går ind i huset. Wow, hvordan løb jeg så hurtigt? Top, au. Ja, det er så jeg hænge en jagt. Ved I hvad? Jeg ved måske, hvad vi kunne gøre. Jeg skal hoppe, men jeg kan jo ikke køre. Nej, det havde jeg ikke lige tænkt på.
Uh.